Når jeg gør sådan her, ikke? Så kører du bare. Så kører du. Og jeg skal jo. Ja, Så kører. Åh, prøv at se den fjerde der! Åh, det er udspillet, mand. Ja, det tror jeg nok. Hvad, skal vi ikke få den til at ryge helt ud, eller hvad? Men det kan I lage. Så er det ikke godt, det gør nok, da. Ej, det sidder stadig lidt. Prøv lige at trække det lige sådan lidt... Hallo? Vi er oppe på dig. Ja, bare foran, kan du lige så stille. Opholdet. Vi hygger os lige, Brian. Nu skal du ødelægge det. Hva? Jo. Ej, den skal også råbe. Hold igen, Dag. Ej. Jeg prøver bare at komme lige stille. Nej, ikke ind og gasse. Nå. Hold igen. Ja. Go! Nå, for satan, så var jeg god for en at skubbe. Skal vi køre det skråt?